Jamen, velkommen til jagten på The Big One. I dag har vi Daniel med ude. Han skal fange en ny PB i abbor af planen. Har I fanget noget? Okay, der er mit anden kast. Jeg har ikke fanget noget nu. Ja, det er også mit anden kast, det her. Ja, det er for løgn, du vil fortælle. Ja, det er bare fordi, vi har Daniel med. Og han jinxer det. Det er sidste gang, han. Ej, det er det. Hvis vi ikke får noget, så sidste gang. Så har du aldrig mere med det. Så er det sagt. Jeg kan ikke forstå, hvorfor I ikke fanger noget. Hvis du kigger efter noget jig og noget, så er det mest i de små æsker. Den store, der er der topvort. Nu kommer der videre bølge og kræfter med. Nu skal I fandme være med, for nu får vi hovedet røv her. Satan. Jamen, vi må holde øje, og så gynge med, så man gynger på rigtig øjeblik. Men nu kommer jeg hovedstakt, og så gynger jeg ned. Nu får vi vand i røv. Nu gynger jeg ikke vand i røv. Nej, for helvede. Det gør du ikke, mand. Hvad? Nå, fanden. Det er abor. Anker. Ja, blandt andet, det gjorde du med vilje, det der. Hvor var der ind i hullet? Prøv at se, mand, Danny. Ja. Ja, jeg skal lige have det. Jeg skal lige ordne anker, der er først match. Ja. Er det nu også prioritet her? Jeg ved. Sådan. Ind i hjørnet, Dan. Hvorfor fisker man ham her? Hva? Jeg forstår ikke, at du er ude og fisker ham her. Men det er jo ikke en rigtig abborre. Den er helt for lille. Vi kan prøve at kaste den ud og se, om vi kommer en større end der. Vi har mange abborre på ting, der er på størrelse. Ja, det har vi. Ja, det er ligesom sidste gang, det stod de små inde i hjørnet der. Ja, ja. Det er fandme, vi skal bare i gang i. Nej. Ja. Nej, det var det ene. Åh, oh, fuck, den gæde! Det var, nej, det var ikke gæde, det var en stor arbor. Var det? Ja. Den var helt ind. Ja, den er fin, den der. Den var helt ind. Åh, fuck. Rolig nu. Åh, oh, for sig. Nej, jeg prøver lige. Ja, ja. Nå, hvor er kamera nu hen? Hvor er kamera nu hen? Jeg synes kraftigt også lige, der var noget på vej der. Fint, hva'? Kapow! Siger vi bare. Så Daniel, nu mangler vi dig. Ja, den er også fin, den der. For satan, jeg bliver for skræk. Ah, spinnerbait selvfølgelig, som sat gang i det hele. Skal du have et spinnerbait, Daniel? Jeg har et hjemmelave. Chatterbait, spinnerbait, chatterbait. Hvad vil du have? Kom nu bare. Jeg bakker ned fisk. Så fang du for fanden, de er jo her. Jeg bare sidder nøkken sådan lidt stille. Sådan duk, duk. Der skal lige lidt pause imellem sådan. Du fanger det fisk. Ja, ja, sådan. Sådan. Hvor, ej. Ej. Du har måske bremset stille lidt for hårdt, så. Det gør jeg. Efter jeg prøver at give den fri. Ja. Det er fint nok. Så alle sammen, de siger, at du er sådan en fiskekendis. Ja. Sådan. Så siger de, at jeg er fændig fiskekendis, så selvfølgelig kommer du med her. Jamen far, fem får den dog ind. Den er fin farve, den der. Ja, det var en bedre bjælt. Den er der i munden på et eller andet. Ja, for helvede. En fod. Ja, hold helt imod, hun holder op. Kom nu bare. Nej, ja, kom så. Den følger nok bare med. Nej, jeg bare kører. Du skal ikke stoppe, bare kører. Nogle gange svømmer de med. Op, mand. Op, så. Nej, fisk. Fisk! Hey, Peru! Hej. Ja.
Den eneste, oh, den eneste vi kan diskutere, det er Daniel. Jeg prøver. Gå ind i gården, den skider dig. Jeg skal lige have målet vej, den der. Ja. Ja. Jeg holder den her i nettet, mens jeg kører løs. Jeg skal lige have... Den fik jeg fuldt. Krog hele lorten ind. Du har væk, har du ikke? Jo, en af min task. Der er også ja. Det kommer med hele vejen. Jeg kan holde med op nu, bare løft stangen i stedet. Løft op! Kom så. Kom så, en med andre. Åbne hjulet. Åbne hjulet, ja. Hold nu kæft, det var virkelig lige en lille satan på vej ind, og så lige her med båden. Hold nu kæft, så fandt den. Hold nu kæft. Det er fandme sjovt på den sang der. Sur for en 1,16. Ja. Super. Ja. Det er sgu jerk bait til. Så får gang i. Jeg gjorde det som med gummi. Ja, ja, men jeg fik gang i med jerk. Nej, det er jerk bait, det gælder. Nej. Jeg var sikker på, at der var en gedde. Jeg tænkte, yes. Jeg har nemlig droppet det der arborpis. Nu går jeg efter gedde. Igen? Så jo bare. Så er det godt, at nej, jeg kan have billeder. Nej, ikke. Nå, nu er det lige op. Den er fint. Du har net tilbage dig, hvis den. Nej, den er fint, den er. Ja. Jeg har tabt tælling. En 4-5 stykker. Hvor hang er du på så? Du ser det. Det er også lidt snyd, Daniel, for jeg kan jo aldrig huske. Så kan han jo bare sige hvad som helst, ikke? Nej, jo, den ligger et eller andet sted i task. Okay. Men jeg tror to, det kan jeg altså godt huske. Nu kan jeg jo ikke komme til. Ja, det er helt ligeglad med, vil jeg godt. Ud, hold stangen ud mod Mads, så vi kommer ud fra grøden. Over mod Mads. Yes. Over mod Mads. Sådan der. Det er så sjovt, sådan en stang her. Nej, jeg bøjer mig ikke ned. Jens, flyt da. For helvede. Så. Ja, ja, nu har vi set nok på den der. Umand igen. Nej, umand igen. Vi vil ikke se mere på det bjergsberg. Den tog tre gange. Ja. Den der havde faktisk haft den, ikke? Ja.
Hvad siger du? Ja, nu river jeg anker og flytter. Åh, den er god, den der. Hvis den 2 kilos mast, så skubber den af. Ja, ja, ja. Det er pisse, det gider væk. Stop nu, Daniel. Den gør jeg ikke. Og grøden. Den var tyk, men den var ikke så lang, hva? Jo, den er fandme okay lang. Endnu en, dog. Det klipper vi væk, det der. Ja. Nul tur for Daniel. Nej. Ej, du har aldrig til at have din telefon med, du har ikke taget billeder. Nej. Så sæt dig nu ned, så jeg også kan komme til det, Daniel. Hold dig væk derfra nu. Det ligger jo lige ved Daniel, han kan da sætte sig her. Jamen, du er jo ligesom kommet ud af vandet nu. Hvad laver du igen, siden vi driver herover nu? Ja, det er langt der. Og det er lidt nej, jeg tænker, at vi skal da derude og stå i hullet, så jeg også kan komme til. Nej, jeg flytter mig ikke. Jeg flytter mig ikke. Prøv lige at give stangen videre til Mads. Nu, fordi nu må du ikke fiske mere. Nå, okay. Jeg skal lige have den her op. Nej, nej. Så er det nu slut. Nu kører vi hjem. Nu har jeg jo match på nok. Og nu er klar, der kommer et rødt gangas, når man strammer op nu, Dan. Tag den bare i munden. Ah, ind med fingeren der, ja. Hva? Det var lige godt satans, hva? En til? Ja, ja. Jeg har slukket for kameraet, det burde ikke stå der. Det var din nummer 4 eller 5? Ja, jeg tror 5. Der er kun to foran, man. Det er helt elendigt. Jeg tænkte nok, den her bait her skulle give. Ja. Nu skal vi huske de hvide bølger, ikke også? Ja, ja. Nu er vi så trænet. Hvorfor fisker du på kryds med mig? Det er da dig, der skal få nu det pisvæv ind. Det er mig, der fisker herovre. Jeg kører bare. Det gør jeg også. Spørg Mads, han ved. Ja, altså, man skal få på, fordi han kan. Ja. Ja, det er jo mig, der har bedt, ikke? Ja, ja, men den er fandme lille. Ej, det er fint, det der. Ja, det er fandme. Ja, det er en klikker. Det er en klikker. Det er så lidt fint, det der. Det er en klikker. Prøv at se. Prøv at se. Det er en skavn. Åh, sæt. Det var det skavn. Hvor er det? Det var også den første. Se, jeg holder den lidt frem. Der er en stor grov en, det her. Hov, hvor var I dem fanget på, hva'? Det var på chatterbait. Ja, så er der en grund til, at man ikke skal fiske. Chatterbait, jeg siger bare. Chatterbait. Ah, det sidste der, det har ikke nogen betydning. Nej.
Hvad sagde han? Er det pinligt dernede? Hvad? Var det bare jikken, jeg tog? Ja, da. Hvad fanden er du nu hen? Hvad har du gang i? Ja, så hvis du fucker en gedde nu, så taber du. Sådan er det jo. Ja, så taber du kraft. Jo, jo. Ja, jeg har hørt godt, nu tager jeg kraft med en gedde. Det har hørt jeg. Ja, så jeg har, vi klipper snoren. Jamen, så får den dog op. Ja. Nej. Nej, det er lige glad. Ja. Jeg tror, en skal. Er det en skalle? For helvede. Nu har du jo tabt, Daniel. Ja, der har du. Den kan ikke være en et. Yes, den kender vi, den der. Prøv lige ikke tage mere snor ind, Daniel. Jamen, det gør heller ikke. Prøv lige at komme herover med snor, hvis du kan. Skal ikke bare tage? Vi skulle have haft en stor net med. Så, hvad røg jeg igen? Jiggen og tafsen er røg. En knæk. Det var den gode jig, så er vi af med den. Det var ikke smart gjort, hva' Mads? Jeg tror bare, det er flere af dem. Kan du ikke lige smide dem i vandet? Jo. Åh, oh, jeg tabte lige æsk. Nå, var det så skidt? Nej, ja, jeg rørte jo ikke rigtigt ved lige den. Jeg holdt i snoren, så den knækker, så den tæller ikke. Nej, den tæller ikke. Nej, det gør den ikke. Nej, for du er ikke med vilje. Nu gik du på 0 igen. Det var ærgerligt. Det var derfor abboren døde ud. Det var for det kom den jævla gedde der. Ja, det kan nemt tænke. Ja, der er en bit del. Hvad? Hold kæft, hvor er det en lille, hva'? Hov. Jeg sagde jo, at jeg genopdagede. Nej, pas på. Så røg snoren. Ja, du kan ikke løfte i snoren. Ned og tager den i munden i stedet. Jamen, så talte den jo ikke. Ja, jeg er Mads ked af. Så skal jeg bruge en ny tafs. Jamen for helvede. Jeg ved ikke, om Mads har så mange tafs. Ja, nej. Jeg sagde jo, det var et godt sted for fanden. Ej, hvad er det for en bit, der pjalt? Det er sgu da bedre, det du fanger. Det er da bit, det lille nu. Hva? For helvede. Jeg vil gerne tælle det der lille lort. Ja, jeg har ikke set noget. Hvor er det på? Nå, nu. Ja. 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 Fanden er det for noget? Der er en grov en for satan. Hvor er det lige der, Dutch? Den gælder ikke, det er på spinder. Og så grøn. Det er en pisbener fra savatskær. Så tæller det vel. Hva? Pisbener og savatskær. En grov arbor. Hva? Kapau! Har du også bidt nu? Ja. Bundbid. Det er stor. Han er bundbid. It's a fucking pike. It's a fucking bundbid. Oh, ah! Hvad fanden bagfra? Det var jo derfra, hvor jeg kom. Ikke hvor langt det er nu, bare med snor. Prøv at sætte den af. Ja, jeg har ikke lige siddet og frokket, har du? Nej. Ja, og rig med fisken. Og så holder du bare læsset selv. Og slip net. Man skal gøre en lås på et eller andet tidspunkt. Ja, 1,08.
Nej, jeg fanger bare en arbo. Nej, ankersnoren for helvede. Ja, for helvede. Jeg spænder bag. Åh, jo. Åh, jeg tror, vi måste have vægten frem. Vi måste have vægten frem. Se, så fin den er, hva'? Ej, lang den her, næsten 60.